Ja. Gyng nu højere. Og så... Fuck, det der var en hård landing. Jeg har ikke set slukken. Ja, jeg er gymnastik. Nå. Nu skal du filme mig. For fanden. Og vi stopper ikke videoen. Sådan. Har du ikke stoppet videoen? Nej, det er meningen. Jeg kan se noget. Du er helt våd på armen. Det var sjovt. Det er sjovt. Det er fordi, du landede i en flomme. Okay. Som blev kvæst. Måske burde du sætte dig over på den der gynge. Slipper dig ikke ud af syn. Har du en rød bil? Nej. Min er grå. Hvad skal du? Vi har sådan en, der er bilbar i sort. Er den snart færdig? Ja, ja. Må jeg stoppe den? Nej. Hvad skal du overhovedet? Hvad skal du overhovedet? Skal hvad? Hvad skal du overhovedet? Jeg kan gynge så højt, jeg kan. Jeg tror, folken godt kan slå det. Folk bare slår den her rekord. Hun kan ikke en skid. Har du? Hun har slået sin rekord og færdig.